Interactive Learning hjælper dig med at få mest ud af dine Microsoft 365 værktøjer. Her får du et tip, der kan gøre din hverdag lidt mere effektiv. Du kan hurtigt tilføje et tema til dit PowerPoint, og det kan enten være nogle af de prædefinerede skabeloner, som du kan finde her. Søg efter et juletema og se om der er noget, der passer. En anden måde, du hurtigt kan tilføje lidt stemning på, er ved at bruge nogle af PowerPoints funktioner, som at tilføje et juleikon som vist her. Find de ikon, du synes, som passer til det, du skal bruge det til, og derefter brug designforslag til at give det sidste. Jeg håber, det gav lidt inspiration. Vil du vide mere om vores læringsportal, så klik ind på interactivelearning.dk.